så prøver vi. Fars sang. Ja. Okay. Hvem sidder der bag skærmen med klude om sin hånd, med læderlap for øjet og om sin sko et bånd? Det er som en Jens Vejmand, hans censur nød. Med hammeren må forvandle de hårde sten til brød. Og vågner du en morgen i allerførste gry, og hører hammeren klinge på ny, på ny, på ny. Det er som en Jens Vejmand på sine gamle ben, som hugger vilde gnister af morgenvåde sten. Der står på kirkegården et gammelt frønnebræt. Det hælder slemt til siden, når malingen er slet. Det er som en Jens Vejmand, hans liv var fuld af sten. Men på hans grav i døden, man gav ham aldrig en. Så jævnede han for andre den vanskelige vej. Men da det led mod julen, da sagde armen nej. Det var som en Jens Vejmand, han tabte hammeren bræt. De bar ham over heden en kold decembernat. Så denne sang var for alle vores niecer og nevøer og fætre og kusiner, for det er bedstefars sang. Han hed Jens, og han var Vejmand. Ja. Okay.